Hey, Vesta. Welcome to Annoying Enemy Video. Om du lytter YouTube-kanal, så man måske kan se på skærmen, så jeg begynder det at regne. Med nogle biler her. Nogle huse. Og min taske lige her. Og ude på bussen her. Og så er der bare nogle folk, som går her bagved. Og så kigger vi lige på en bil her. Ja. En bil lige der. Ja. Og så går vi forbi en frisør. Ja. Herreklip. Ja. Og så restaurant. Og hvis du er død, eller du kender nogen, der er døde. Eller hvis du bare selv er død. Eller hvis du bare kender nogen, der er døde. Så gå derhen. Ja. Tommel op. Altså ikke til det der med, der er døde, men ja, tommel op. Ja. Så har vi et eller andet tæppe noget her. Jeg ved ikke hvorfor. Spørg ikke mig. Bare noget tæppe noget. En kiosk. Kiosk. Ja. Og biler. Og regn. Ja. Så går vi bare. Husk at genbruge. Benzintank. Men vi går bare. Vi går. Og går. Og så bare lige ser, at der kommer nogle biler herude i siden. Ja, okay. Jeg var for langt op, men... Ja. Like den her video. Og sig til andre, hvis I kan like den. Og se, og se mine andre videoer. Og så butikken igen. Det rimler med butikker her. Her i Vangø. Men der er ikke noget liv. Butikker med intet liv. Bare så I ved det. Vangø, butikker, intet liv. Ja. Ja. Og så længere op. Hvis vi går længere op. Det kan I se. Ja. Når jeg løber lidt. Og så er der nogle børn her i baggrunden. Kan I se dem? Ja, ja. Ja, de ser op til mig. Ja, ja. Men jeg går. Ja, vi går bare. Ja, ja. Vi går bare. Ja. Vi går i klasse med Dasta, når vi spørger lige. Ja. Så går vi videre her. Reklame. Så går vi, så går vi bare videre. Ja. Det er byen. Her kommer vi. Ja, vi går. Vi skal bare lige vente. Det er fedt. Og så kan vi se her. Det er lægehuset. Og der er mange det er lægehuset. Ja, lægehuset. Ja. Ja. Jeg har altid drømt om at være YouTuber. Og så er længere nede. Kan vi se det? Nej, det kan vi sikkert ikke. Det er Lidl. Ja. Og så Vangø station lige her. Kom her. Vangø station. Det var alt, hvad jeg havde. Like, subscribe. Vi ses. Hej.